Philip Boesen, og jeg vil i dag vise jer et simpelt, men fantastisk redskab, der kan hjælpe jer til at bygge endnu bedre mavemuskulatur. Det drejer sig om abrohjulet her, eller mavehjul, som det også hedder, som består af et hjul og 2 håndtag. Langt de fleste fitnesscentre har dem liggende, så man kan bruge dem under sin træning, og ellers så kan man erhverve sig et på internettet for et par 100 kroner, og så kan man også bruge det derhjemme. Jeg vil starte med at vise jer, hvordan man bruger abrohjulet. I den forbindelse der har jeg nogle fokuspunkter, jeg gerne vil indvie jer i, og til sidst så viser jeg jer, hvordan man kan gøre øvelsen endnu sværere. Jeg starter lige med at vise jer øvelsen. Jeg tager min måtte her, den folder jeg lige i 2. Det jeg bruger måtten til, det er sådan set bare at skåne mine knæ under selve øvelsen. Det kan godt være lidt hårdt for knæene og gøre det direkte på gulvet. Jeg viser jer lige, hvordan man bruger abrohjulet her. Kør frem. Og tilbage. Og tilbage. Sådan der. Det der er ideen i abrohjulet her, det er, at man bruger mavemuskulaturen, som man ligesom trækker sammen, når man kører op igen. Og hele kåren bruger man selvfølgelig også til at styre bevægelsen ned. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter mig på mine knæ helt ud for enden af min måtte her. Sætter mig op i en cirka 90 graders bøjning her i knæene. Jeg trækker numsen ind under mig, holder på mit abrohjul, sætter det ned foran mig, skuldrene tilbage, numsen ind, og så kører jeg frem. Og tilbage. Når jeg kører frem, så forsøger jeg at holde numsen sådan trukket ind under mig, så jeg ikke kommer til at sveje i ryggen. Men numsen ind. Og så kører jeg frem. Og når jeg kører frem, så kører jeg kun så langt frem, at jeg kan, så jeg ikke kommer til at kollapse. Så. Jeg kører frem. Og tilbage. Når jeg kører frem og tilbage, så har jeg fokus på, at det er min mave, der ligesom trækker sig sammen. Så det er altså ikke min arm eller min numse, der ligesom trækker mig, men det er min mave. Derfor, når jeg kommer tilbage hertil, så sætter jeg mig heller ikke ned, men jeg holder mig i min cirka 90 graders bøjning i knæene og trækker armene sådan ind under mig her. Kører frem. Og tilbage. Sådan der. Har man lidt svært ved at ligesom styre sit abrohjul, så kan man bruge en væg eller en kasse eller et eller andet, som ligesom bremser bevægelsen. Jeg har en kasse stående her foran mig, så jeg går lidt tættere på kassen og kører frem. Og så bremser kassen mig, og så kan jeg køre tilbage og frem og tilbage. Så kan jeg gå lidt længere bagud, så jeg kører frem og tilbage. Og således kan jeg hele tiden trække lidt tilbage. Og til sidst, så kan jeg lave abrohjuløvelsen uden min kasse. Sådan der. Når jeg føler, at jeg har godt styr på min abrohjuløvelse fra knæene af og ønsker at gøre det sværere, så kan jeg stille mig op. Så jeg stiller mig op, og så er det ellers nøjagtigt det samme. Stiller mig her med samlede ben, abrohjulet til mig, og så kører jeg frem. Og tilbage. Og frem. Og tilbage. Så vil jeg tage et skridt bagud. Og igen. Og tilbage. Og så
så fremdeles. Når jeg kører på min airwheel, så er det vigtigt, at jeg ligesom har lige meget vægt på begge hænder, så det ikke begynder at køre til den ene eller den anden side, men kører jævnt lige ud. Det var lidt om airwheel-øvelsen. Jeg håber, I kan bruge min vejledning. Hvis I har spørgsmål eller kommentarer, så er I velkommen til at kontakte mig på min Facebook-side, Gitte Boesen, fitnessatlet. Jeg vil sige tak for opmærksomheden. Ha' en fantastisk dag og rigtig god træning.